Hvis du skal lave regression i GeoGebra, så skal du gå på undervis og vælge regneark. Og her i listerne skriver du dine x-værdier og dine y-værdier. Sådan der. Når du gør det, så markerer du dem og vælger heroppe enkeltvariabelanalyse, så vælger du tovariabel regressionsanalyse. Og når du har markeret punkterne her, så kommer de også her. Og man kan så også selv flytte dem, hvis man vil vælge nogle andre, og vælge analysere. Her får man så punkterne og en regressionsmodel, og hvis man vil have en, så kan man vælge en type hernede. Lineær, logaritmisk, potent, eksponentiel osv. Hvis man vælger polynomiel, så kan man til med vælge, hvilken grad det skal være, altså 2 for anden grads, 3 for tredje grads osv. Det man kan se her i højre side, eller venstre side, der skal man hæfte sig ved, er i anden værdien, der står her. Hvis ikke man vil se den, så kan man klikke den væk ved henholdsvis at trykke på vis statistik en eller flere gange. Det der også er væsentligt at se, det er, at du kan se regressionslinjen hernede, forskriften, og hvis man klikker her, så kan man altså vælge at kopiere til klippebordet, så får man grafen, som man kan indsætte i sit Word-dokument, hvor man har sin besvarelse. Men hvis man vælger her at kopiere til tegneblok og lukker her, så har man altså regressionslinjen og punkterne her i koordinatsystemet, og forskriften står her. Så der er klar til at regne med, så hvis man for eksempel skal beregne en funktionsværdi, så kan man altså bruge CAS-værktøjet, men det kan I se om i en anden video.